Prøve noget lidt alternativt her i dag. Lukas og jeg, vi har lavet et lille fuck-up med vores aftale. Så Lukas han er kørt til Østerbro, og imens så er jeg jo her. Så det er ikke så godt. Så nu har jeg ikke nogen kameramænd. Det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal gøre ved. Jeg er virkelig dårlig til at optage noget som helst selv. Stille kameraet rigtigt. Så nu har jeg bare stillet det her. Jeg er i gang med at squatte. Jeg føler mig ikke super veludhvilet i dag, så vi tager den sådan rimelig stille og roligt. Prøver mig lidt frem med nogle squats. Ja, jeg tager lidt sæt. Se hvordan det går. Yeah. Som I kan se, arbejder jeg sjældent med særlig tung vægt. Eller jo, det er tung vægt, fordi at jeg laver ikke så mange repetitioner, så vægten er tung. Men det er ikke det, man typisk forbinder med at løfte tungt. Og mine ben er heller ikke så stærke. Men til gengæld synes jeg er kommet rigtig langt med teknikken. Jeg kommer meget dybt i mit squat i forhold til, hvad jeg tidligere har gjort. Og jo dybere du kommer, jo mere udfordrende er løftet også. Og så er det klart, at det kan opleves som et setback, hvis man kun måler udviklingen på, hvor mange kilo der er på din stang. Så for mig er squat virkelig et mental game, fordi jeg ikke umiddelbart kan høste frugterne af
at se tallet på stangen gå op. Det kan jeg selvfølgelig i perioder måle min progression med, men så en gang imellem, så er jeg simpelthen nødt til at gå tilbage. Det vil sige smide vægten af igen og starte på 40 kilo på stangen for eksempel. Det er tit et godt sted at starte for mig, og så arbejde videre derfra og få teknikken med mig. Ja, det var vist bare det. Sidst Lukas og jeg, vi lagde en video ud. Jeg tror, jeg kommer til at kalde det for en højintensitetstræning. Og det har jeg fået knops for efterfølgende. Fordi højintensitet, det er noget med rigtig mange sæt og rigtig mange gentagelser. I hvert fald rigtig mange gentagelser. Men og det var, jeg prøvede sådan set bare at fortælle, at det var en det var med højere intensitet end normalt, fordi jeg lagde et supersæt ind med pull-ups og dips. Og derfor så fik jeg min puls op, højere op, end jeg normalt vil gøre under den træningssession. Det er klart, at intensiteten den er gået en lille smule ned, efter at Lukas og jeg vi begyndte at lave de her film. Fordi jeg skal lige vende mig til det format. Det tager noget mental kapacitet for mig, og skulle ligesom fokusere på at snakke til kameraet. Så vi arbejder os lige så stille hen imod et format, hvor vi kan overskue og passe vores træning, så det her optag noget, det ikke kommer til at gå ud over kvaliteten af træningerne. Og det er selvfølgelig vigtigt. Ja. En anden ting, som jeg gerne vil tilføje, det som jeg laver, det er ikke introduktionsvideoer. I hvert fald ikke nu. Hvis det er en introduktionsvideo, du kigger på, hvis det er læringsmateriale, så skal jeg nok gøre opmærksom på det. Man kan selvfølgelig altid lære noget fra at se andre træne, men det kræver, at du selv kontekstualiserer træningen. Forstået på den måde, at jeg laver selvfølgelig en masse fejl. Og mit mål her fra starten, det er faktisk at lade være med at være nervøs for at vise de fejltrin. Og derfor så prøver jeg også at lave nogle øvelser, som jeg i princippet er nybegynder i. Jeg er dårlig til at lave bænkpres. Jeg har i hvert fald meget at lære endnu, kan man sige. Og sådan er det også med de dumbbell rows, som jeg lavede sidste gang, hvor jeg havde forfærdelig teknik. Men heldigvis så får jeg rigtig meget feedback. Jo, både at jeg kan gå hjem og kigge et videomateriale igennem og se, gud, det ligner sgu ikke, at jeg laver øvelsen ligesom alle de professionelle. Så på den måde er der noget visuel feedback ved at lave det her format, men der er også noget kommunikativ feedback. Når jeg for eksempel i går møder en kammerat, som fortæller mig, at han fortæller mig meget direkte, at hvad var det? Det var ikke en træning, altså du har slet ikke styr på din teknik med dumbbell rows og med bænk. Men heldigvis så ved jeg, at han mener det godt. Han vil bare hjælpe mig. Og derfor så lytter jeg selvfølgelig til den konstruktive kritik, der kommer min vej. Og det vil jeg bare sige, det sætter jeg rigtig meget pris på. Og det er alle velkomne til at skrive kommentarsporet, hvis I har nogle kommentarer til min træning, gode idéer eller andet. Og jeg beklager, men lige før der glemte jeg at filme mit sæt. Der tog jeg 90 kilo igen, og jeg fik 6 repetitioner cirka. Nu har jeg lige taget 10 kilo af, og jeg vil gerne slutte med lidt flere sæt. Så nu er der 80 på stangen, og så prøver vi bare lige det sidste sæt her. Yes.
Okay, min idé er at lave det her benpres halløjse. Jeg fik ikke så mange repetitioner på mit squat, så jeg tænkte, at nu må jeg hellere lige køre igennem her, og vi kommer til at øge intensiteten en lille smule. Pas på, hvad jeg siger. Så jeg supersætter det med en calf øvelse i underbenen. Det glemmer jeg meget tit at træne, men jeg husker det i dag. Og det aktiverer også lige hukommelse nogle gange, at der nu er kameraer på, kan jeg mærke, at det forandrer min træning en lille smule, fordi jeg bliver mere opmærksom på, at der er nogen, der kigger med. Så jeg kan jo ikke blive ved med at springe muskelgrupper over, og jeg skal give dig skære, fordi så kommer mit publikum kraftedeme efter mig, har jeg fundet ud af. Så skriver de kommentarer og giver mig feedback og alt muligt. Ja, det er meget rart, det må jeg gerne. Bare blive endelig ved med det. Og når jeg laver den her øvelse, jeg er ikke ekspert, så det er altså ikke nogen introduktionsvideo her, men derfor så kan jeg jo godt fortælle jer alligevel, hvad det er, jeg gør, og hvor mit rationale det ligesom kommer fra, uden at det er en fucking tutorial video, altså helt ærligt. Så jeg kan godt lide at, jeg skal fandme ikke kunne sige, hvad der er rigtigt. Nogle de kan godt lide at smide fødderne helt herop, men det gider jeg ikke. Jeg placerer min fodrem relativt langt nede, og eventuelt, når jeg kommer dybt ned, hvis jeg føler, at min smidighed begrænser mig en lille smule, så kan jeg eventuelt løfte hælene lidt, fordi så kan jeg komme endnu dybere. Men nu må vi lige se, hvordan det føles. Det her det er jo ikke så tung vægt som sådan, men lad os se. Jeg tror ikke, jeg har fået nok vægt på her nu. Hvad skal du have? Jeg prøver lige. 10, 20, 30, 40 kilo. Jeg skal bare have noget mere på. Kan du række mig et par tier eller sådan? Forresten, så har jeg fået min kameramand tilbage. Juhu, så nu skal jeg ikke lave det hele selv. Det er mega dejligt. Lukas han kom lige styrkende, ikke på sin cykel, men i min metro fra Østerbro. Så vi er fuldtallige. Det giver god energi. Det giver højt humør. Ja, vi prøver med et supersæt mere her. Det gik meget fint sidst. Nu har jeg smidt noget mere vægt på derovre, men jeg kan godt ved, at det var en dårlig idé. Men sådan kan man jo hurtigt komme til at blive lidt overmodig.
det er ikke en særlig teknisk øvelse. Det er sådan en øvelse, hvor du kan slå hjernen fra, og så bare, du ved, muskel den op og lave en masse sæt, eller masse repetitioner. Men som alle øvelser, så kan man selvfølgelig godt blive pissedygtig til den, og teknisk, ligesom ham der Mike Israetel, den skaldede kriger på YouTube, som alle træningsnørder kender. Det er en af hans favoritter. Han laver det i hvert fald tit, og med sådan helt vildt militaristisk disciplin. Og han nogle gange dropsætter ved at hoppe ud af maskinen og så lave bodyweight squats eller et eller andet til sidst. Det kunne man jo godt gøre, hvis man skal holde selvmordstankerne på afstand eller et eller andet andet. Yes. Det skal væk der måske. Dræber maskinen her. Jeg har ikke mere. Du forsvandt. Du må gerne filme nu, hvis du hvad var det, jeg vil sige? Jeg tror bare, jeg vil sige, at i dag har jeg plejer at dele mine træninger op i noget med overkrop og underkrop, og så er det sådan lidt forskelligt, hvordan jeg fokuserer mine træninger. I dag har det været meget lårbase fokuseret, og så giver jeg mine hamstrings en lille smule pause. Men helt pause skal de nu alligevel ikke have, så jeg har tænkt mig lige at give dem en sidste omgang i maskinen her med rimelig mange repetitioner. Men ellers så i dag har jeg lavet squats, 4 sæt eller sådan noget, og så lavede jeg benpres, supersættet med det der calf raise halløjsa, og så afslutter vi lige her med lidt til de hamstrings der, så de ikke bliver helt bedrøvet og føler sig overset. Det er vigtigt. Når Lukas og jeg, vi laver den her øvelse, så når Lukas og jeg, vi laver den her øvelse, så kan vi godt lide at læne os lidt frem. Fordi, så strækker du ligesom dine hamstrings længere, i stedet i forhold til at sidde tilbage, længere tilbage. Så på den her måde, så skaber vi et bedre stræk i vores baglår.
Går Jens nogensinde viralt? Kommer Jens nogensinde ud af denne maskine? Følg med i morgen. Så det var nemt det var for mig at komme ud af maskinen.